Billedkunstneren Peder Stougaard har netop haft åben hus i forbindelse med flytning af hans atelier. Vi besøgte Peder, som fortalte om hans helt særlige idéer med hans billeder. Her hvor jeg sidder nu, det er mit nye atelier, fordi jeg flyttede fra Vilsersgade, hvor jeg har haft atelier i 17 år. Nu er jeg flyttet hjem, hvor jeg bor, hjemme i Knudersgade 46. Og det er der mange årsager til. Altså det er jo mere praktisk at have det der, hvor man bor og sådan noget, så man ikke skal køre så langt og sådan nogle ting. Og så er der også noget at gøre med, at jeg føler trang til ligesom at skifte vadested og få det sted, jeg havde før, var rimelig stort og sådan noget. Så fik jeg ryddet op og ryddet ud og ryddet væk og fik tingene her hjem og fik mere styr på det. Og det er samtidig så også meningen, at man ud over de her åbne døre eller åbne værksteder, Spor Kunsten, som jeg har været med i, der kan man også ringe til mig og sige, Peder, kan vi komme ned og se på nogle billeder og få en snak og sådan noget. Så det kan man selvfølgelig altid gøre ved at ringe til mig. Jamen, Jack, når jeg sådan er på mit atelier og arbejder med mine ting, så er det ikke bare noget, jeg går op og gør for ligesom, hvad skal man sige, jeg ikke kan finde på andet. Der skal ligesom være noget inspiration og nogle idéer, for ellers kommer der ikke noget ud af mig. Men når så først er jeg et eller andet, og det kan være en begivenhed, jeg har set i fjernsyn, det kan være noget, jeg har oplevet, eller noget, jeg har hørt, som jeg på en eller anden måde reflekterer kraftigt over. Og jeg har sådan noget med, at jeg registrerer meget i det samfund, jeg lever i. Også meget af det der, det er nok tit og ofte sådan, de der mere grumme ting, og de mere sådan ubehagelige ting, og den måde folk er over for hinanden, og sådan noget, som jeg prøver på at reflektere ind i mine billeder. Jamen, der er selvfølgelig også en del mennesker, der kender mig for noget andet, og det er jo for Plakatmuseet, altså Dansk Plakatmuseum i den gamle by. Og det er da fuldstændig rigtigt, men i bund og grund, så er jeg jo billedkunstner. Det er der, hvad skal man sige, altså det er der, i bund og grund, der mit liv, det udfolder sig. Det er der, hvor jeg har, hvad skal man sige, mine tanker og mine idéer og sådan noget. Netop det der med at lave billeder og udtrykke mig på mine følelser og fornemmelser og alt, hvad jeg har inde i mig. Men det er rigtigt det med plakater, og det er sådan noget, der har kommet, hvad skal man sige, helt for 40 år siden, sådan sideløbende med min kunstneriske uddannelse og kunstneriske virker og sådan noget, der har jeg sådan hele vejen der samlet på alle de der plakater, og det er jo en stor historie, en lang historie, men det er da rigtigt, den er kommet sideløbende. Men jeg er først og fremmest billedkunstner, og det er jo så det, jeg også hele tiden gør, og resten af min dag, det vil være der. Mit fokus, det er altså at skabe noget kunst og lave nogle billeder, og folk de kan på en eller anden måde få noget glæde af og få nogle oplevelser ved at have hængt derhjemme og kigge på udstillinger og så videre. Så kunsten, det er mig i bund og grund. Så når jeg så sidder og arbejder og tegner og maler og sætter farverne på, så bliver det også nogle gange, især når jeg lægger de her baggrundsfarver, som jeg bruger med de her farvekridt her, så alt imens jeg så sidder og tænker på motivet, og tænker på det, der var årsagen til, at der kom de der hoveder i den måde, de nu er kommet på, så bliver det sådan, når jeg så sidder og lægger de her stærke farver på som baggrund, sådan, det bliver nærmest sådan meditativ, hvor jeg sådan slapper af og falder ind i mig selv og finder sådan noget, en rytme og sådan noget. Hvordan kan du da blive ved at lave alle de der ansigter? Jamen kære venner, prøv at se, verden den er jo befolket med mennesker og ansigter. Og hver gang du ser et menneske, så er det et nyt hoved, et nyt ansigt, et nyt udtryk. Alle vi mennesker, uanset hvor vi kommer fra i verden, så er vi forskellige. Og det er min fascination, skal også ses på den baggrund, jeg har, den opvækst, jeg har, fra børnehjem i Skive og så videre og så videre, det er der mit fokus er, det der med mennesker og de der menneskeskæbner og sådan noget, som jeg går meget op i og tager mig meget af, og for at kunne holde det ud, så får jeg det ud som et udtryk i mine billeder. Og jeg kan ikke køre stærkt med de her fingre, så brænder jeg mine hænder, eller brænder det her op, så det er kun én vej, det er stille og roligt slappe af. Tag den tid, det tager, fordi sådan er det. Men til gengæld så får jeg altså også en farver her, som er utrolig mættet og rigtig
sådan rødbrun, som jeg gerne vil have, den skal være. Og den skal dække alt det hvide.